og kom. Vi lægger ud med noget musik op fra Færøerne, der er lige været op. Og det er en lille turné, og vi skal spille en vals, som er skrevet af en god ven deroppe, som hedder Yvar Berendsen. Og ja, nu er vi jo i begyndelsen af november, så er mere naturligt end at starte med majvalsen. Kom. Thank you.
noget mærkelig musik, der blev præsenteret for. Nu er jeg begyndt at holde af. Fair Isle, Grænland. Den skal lige stramme sådan en lille smule. Sådan. Thank you.
en gammel norsk vals, som Per Røst. Så slipper jeg ikke for en mærkelig melodi mere af Ylvar Bærensen. Men jeg kan love, at jeg kan blive den sidste i aften. Og jeg skal lige se, hvordan det er. Du kan jo fortælle, at du har spillet med Jeg har spillet med Ylvar Bærensen ved en række koncerter heroppe på Færøen her i august, var det op sammen med min guitarist over fra Irland, Sean Whelan. Som jeg øvrigt har spillet en koncert med her i Skåne, vil sige, for mange år siden. Vi er nok 18 år tilbage i tiden. Så. Men spille manden her. Jeg har kendt deres leder, som er pianist og komponist, og hedder Christian Black. Fremragende pianist. Han mødte jeg første gang, da jeg spillede sammen med Rummelbedrillen for 40 år siden. Vi spillede på Katedralskolen i Aarhus, og der kom Christian Black og hørte os og sagde, at vi skulle komme til Færøen. Der var han lige flyttet derop et par år tidligere og havde allerede gang i en masse musik. Så det ville han sørge for. Vi glemte vist at udveksle telefonnummer, for det blev aldrig til noget. Men så er jeg i den situation, at jeg er formand for vores folkklub på Mors. Og der har jeg haft Christian Black et par gange, og sidst i februar sidste år, der nåede vi lige at holde en koncert inden coronaen den ramte. Og så hævde han mig i ærmet efter koncerten og spurgte, om jeg havde lyst til at tage med til en tur til Vancouver. Så sagde de, ja, kan det godt. Ja, vi skal over og spille noget stenaldermusik, sagde jeg. Så det var lidt spændende, så det sagde jeg til. Det blev aflyst, alt ting. Men jeg nåede at lære en hel del af deres repertoire, og derfor så er I tvunget til at høre på noget af det nu. Det er fordi det her, jeg tager det også som en lille øver, den her, fordi på onsdag, så kommer spillermændene fra Færøerne herned, og vi har en turné. Spiller på Tuskær
Kunst- og Kulturcenter næste på torsdag. Og så er vi på mors og spiller hos Kulturkommanden den 12. Og så drager vi til Sjælland lørdag, og så spiller vi på Jarnø. Det er lidt langt væk fra Fur, det kan jeg godt se. Sjælland også. Men ellers. Ja, så Ivar Berntsens sidste nummer i aften. Rickles. Kender I sådan en? Nej, det er en nyckelharp eller en nøgleharp, og det har været svenskens nationalinstrument i flere hundrede år. Det ældste billede, man har, sådan en tegning, som sidder i en kirke, en 300-400 km nord for Stockholm. Forleden blev jeg gjort opmærksom på, at i Domkirken i Aarhus, der er faktisk også et kalkmaleri, hvor der er afbildet en nyckelharp. Den er knap så gammel, omkring 500 år. Men ja, og hvad kan jeg sige? ja, det er jo et instrument med fire strenge, som man kan spille på. Og så har den 12 strenge, som ligger nedenunder. Og hvis den ellers stemmer nogenlunde, så vil der altid klinge nogle toner med. Så derfor så lyder den af lidt mere, end den ser ud. Ja, det ved jeg ikke. Den ser da meget ud. Ja, den ser da meget ud, synes jeg. min kone, hun kalder mig for en krokodillemyldig. Men en svensk brudemarsch. Thank you.
den mand, der introducerede mig til Lyklap, det var en meget god ven, Peter Puma Hedlund, fra Helsingland, Nordsverige. Han afholdt en kursus på Dueholmskolen i Nykøbing for en del år siden, hvor jeg kom med min violin, og han havde sin nykkelharpe med, og han manglede sted at sove, så han kom hjem til os, og så har vi spillet sammen de sidste 12 år, tror jeg. On and off. Peter, han er ud over at være dobbelt verdensmester i at spille på en nykkelharpe, så er han også en fin komponist. Og han har skrevet den første af to melodier, vi spiller nu. Og han har kaldt den for 10 tøs af valser. Og den har vi været så frække at sætte sammen med en dansk melodi ned fra Fanø, som hedder Ølam. Først 10 tøser. Thank you.
Inden vi holder en lille pause, og I kan gå tilbage til maden, så ja, stop foder eller hvad, så spiller vi en dansk melodi, som den hedder Svensk Maskerade, men den er lige så pæredansk som æble. Scratch B, som hedder The Lair, Old Drum Lair, så kommer Little John's Ham, og til sidst en lille Bright's thank you.
Så skifter jeg lige instrument igen. Jeg har også taget min keltiske harpe med her. Vi skal spille en melodi, som hedder Eleanor Plunkett. Den er skrevet af Tullock O'Carolan, som var irsk harpenist og komponist. Og efter den, så kommer der en nyere irsk vals, som hedder Enisia. Den første er en walisisk melodi, som jeg har fra en walisisk harpespiller, som hedder Robin Hugh Bowen. Han har haft besøg af et par gange. Han spiller på en harpe, der er sådan en god halv meter højere end den her. Og så har den 99 strenge i tre rækker.
Så de to yderste rækker, det er den samme. De er ens, stemt ens. Som de hvide tangenter på klaveret. Og så de sorte, dem har han sådan inden med. Jeg har prøvet at spille på hans instrumenter, det er ikke forvidende. Nå, men vi ser, hvad der sker her. The Lampfold Way, og så en irsk dig, som hedder The Irish Washerwoman. Thank you.
Shetland. The full rib ship og the new rib ship. Først en jig, og så en reef. Så nærmer vi os faktisk en afslutning, for vi kan næsten ikke det længere. Inden vi gør det, altså nu siger Lars, at vi næsten ikke kan flere numre, men mens vi var ved at forberede til koncerten, så bad han mig sende en liste over alle de numre, vi havde spillet. Sådan. Vi har mødtes gennem coronatiden, fordi vi jo begge to ikke rigtig har haft mulighed for at spille. Og så mødes vi sådan cirka en gang om ugen og drikker kaffe og spiser en kage og spiller noget musik. Og da jeg sendte listen... Ja. Der blev Lars alligevel forbløffet over, hvor mange numre det var blevet til i løbet af den coronatid. Ja. Så. Men I har ikke tid til at blive her. Nej. Der er ikke kage nok til det. Altså. Shetland. Jiggery. Yep. Jeg kommer jo her normalt som lærer, og jeg har virkelig glædet mig rigtig meget til at komme som musiker også, sammen med Lars. Og jeg er glad for at se, at der er dukket så mange op, og at
det virkelig er en hyggelig aften. Og at vi måtte være med til at spise sammen med jer, det var også... Det var herligt. Ja, det var rigtig lækkert. Det var det. Det var ret nødvendigt, vi var ret sult. Så, ja, det er godt. Old time musik, og så ved jeg ikke, hvor gammel den anden den er. Om det er. Fra nord til syd? Ja. Det, jeg skal lige sige, at det her instrument, det er en cuatro. Det er Venezuelas nationale instrument. Det skal alle børn i det, der hedder primary school, altså det, der svarer til første til 6. Det skal de spille, det er obligatorisk. Så hvis I møder en fra Venezuela, så kan de spille på det her instrument. Det er fantastisk. Ja. Okay, vi tager den med. Ja. I får en til, inden vores arme falder af.
Altså, jeg blev jo voldsomt udfordret, da Anders kom med de her sydamerikanske melodier. Det var fuldstændig fremme for mig. Men jeg har taget udfordringen op, så ja, det går. Det klarer du flot. Tilbage til Skotland, og så slutter vi helt af med at spille en melodi af Phil Cunningham, som er harmonika-virtuos derovre. Han har en søster, som hedder Fran, og hun er meget glad for at sejle kano eller kajak på fladt vand. Helt fladt vand. Så hun skal ikke ud, når det blæser overhovedet. Så han har skrevet den her melodi til hende, som han har kaldt Flatwater Fran. Tak for det.